lige fået en challenge. Som jeg siger hver gang, det synes jeg bare, vi skal komme i gang med. Okay, fjerde udfordring. Hvor mange master medlemmer kan du få på 2 minutter? Det er en god challenge. Det er et halvt minut til. Der var ikke minutter. Og jeg har fået 54 bounces. 2 minutter. Ikke så godt. Så med det har jeg fået 103 bounce. Sidste ud, drenge og piger. Hey guys. Hvis du kunne tænke dig at vinde sådan her Master Million Bold, så like den her video. For vi trækker lod om sådan her. Vær ude. Vi ses.